Jamen, der går ikke en dag uden, at det kan jo ikke undslippe mig, eller jeg kan ikke undslippe det. Det er jo en integreret del af min tilværelse, og har været det, siden jeg var barn. Og når det nu skal være, så er jeg rigtig, rigtig glad og stolt. Og taknemmelig over, at jeg fik lov at være med i nogle film, som faktisk, synes jeg, er kunstnerisk forsvarlige og fantastisk utidsvarende, eller tidsvarende. De fungerer i dag, ligesom de gjorde dengang. Og børn, der er 12-13 år, som ser dem, får det samme ud af det, som vi gjorde, da vi var unge. Så jeg er meget, meget taknemmelig for at have fået lov at være med i så gode film, så god kvalitet, og med så fantastiske skuespillere. Hele tiden. Alt. Jamen, både, altså, når jeg er ude og spille forskellige steder, der er altid nogen, der siger, det er der børn. Ja, så det gør jeg. Jeg bliver genkendt hver dag. Der er jo mange at tage. Jeg kan huske, at det første år, den første Olsen-banden, vi lavede, der kom jeg jo ind i det her univers. Jeg var en sådan lille sød dreng, og Poul Bundgaard havde et eller andet med en bestemt slags wienerbrød, vi har i Danmark, der hedder brunsviger. Ja, Ove Sproges yndlingskage. Ja, det tror jeg, men det var også Poul Bundgaards. Han holdt også rigtig meget af det. Så det var bare fast kutyme, når vi var på eksteriør udendørsoptagelser. Så skulle jeg finde den nærmeste bager, og så skulle jeg have brunsviger med til de der 20 mennesker, der var på holdet. Så jeg kom med sådan 2 store, tunge kasser over for bageren med brunsviger. Det var sådan en af de opgaver, lille Børge blev sendt ud på, ikke? Jeg synes, en af de sjove scener, som måske ikke er blevet nævnt, det er der, hvor jeg kører igennem plankeværket på knallert. Der havde jeg kørt knallert i en del år, og så spurgte Henning Baes, han havde udregnet det der med, at det kunne vippe og sådan noget. Så spurgte han, kan du køre knallert, Jes? Så sagde jeg, det kan jeg sagtens. Og så fik jeg at vide, hvad det gik ud på, og vi øvede ude i Valby på Nordisk Film. Så jeg havde sat det der plankeværk op, og jeg skulle standse på 2,5 meter på den anden side af plankeværket, skulle jeg have stoppet knallerten, fordi der var der bare mur og huse. Og der var mos, fordi det var et sted, hvor solen aldrig skinnede, så der var sådan en fast lag mos, så der var rigtig glat. Så de 3 gange, vi optog det, hvor jeg skulle køre ind i København, der røg jeg på røven hver gang. Jeg faldt pladask med den her knallert. Men vi fik en fantastisk oplevelse og optagelse ud af det. Ja, det kan jeg jo godt. Jeg har fortalt den mange gange, både til dansk presse og også beskriver den i min bog. Jeg var jo der en 16 år gammel, eller sådan noget der omkring, så jeg var begyndt at komme nogle steder, hvor min storesøster arbejdede om natten, inde på nogle barer i København. Og der drak vi alkohol og røg hash og tog stoffer og havde en fest. Og jeg stod derinde klokken 3-4 om natten og tænkte, nu skal vi møde på optagelse derinde. Det var ikke så langt væk fra, hvor jeg befandt mig der. Og så tænkte jeg kan jo ikke tage hjem, og så hvorfor skulle jeg det? Så jeg blev derinde på den bar, indtil de lukkede der klokken 4:30 om morgenen. Og så tog jeg med nogle kammerater ud og mødte holdet op ved Knibbelsbro, og var godt påvirket af både alkohol og nogle stoffer. Og skiftede til mit børgekostyme, der rød trøje, cowboybukser, og satte mig ned i den der båd, og det var pissekoldt, kan jeg huske. Og så var der en fyr med, der styrede den der båd for mig, fordi han skulle ligesom være med. Og så optog vi de scener, hvor jeg var sådan ret træt. Jeg var godt træt, ja. Altså, jeg var ikke så glad for det. Jeg havde oplevet det tidligere, fordi Ove Sprogøe spillede en teaterrolle der i 71-72,
som Leopold i Sommer i Tyrol. Og han ville have mig som Mickey, tjenereleven. Og det ville jeg jo gerne, men der skulle jeg have klippet mit hår. Der havde jeg lige fået det sådan nogenlunde langt. Og dengang var det meget betydningsfuldt, om du havde langt hår i de kredse, jeg kom. Og der skulle jeg så klippes. Og det var ikke nogen, jeg var ikke så glad for det, men jeg gjorde det. Og så prøvede jeg det teater, og så tænkte jeg, nu kan jeg få langt hår. Og så gik der 4 år. Så skulle jeg have det klippet af igen. Jeg var ikke glad for det. Men jeg gjorde det, fordi jeg vidste også inderst inden, ligesom jeg siger i filmen til Egon, betyder det noget for dig, Egon? Så gør jeg det. Fordi jeg havde, Børge og Egon havde noget usagt imellem. Vi lignede faktisk meget hinanden. Fordi jeg var jo ikke en klamphugger og et hundehoved som de 2 andre. Og jeg stak ikke af. Og jeg havde lidt det samme som Egon, så jeg kunne godt genkende mig selv i Egon. Og Egon kunne også godt genkende Børge i ham. Så jeg tror, at da Egon var ung, har han lignet Børge meget. Så jeg gjorde det også for Egons skyld. Ikke for de 2 andre klamphuggere, men jeg gjorde det for Egons skyld. Nej, det er der ikke. Jeg sad engang og lavede min første tatovering selv ude i rekvisitrummet i Valby på Nordisk Film. Med noget blæk og en nål. Så sad jeg og lavede 3 prikker, sådan omtrent her, for at se, om jeg kunne. Men det er jo dækket af nye ting her. Det har du lavet selv? Jeg lavede selv de 3 prikker. Tro, håb og kærlighed. For at se, om det gjorde ondt, og om jeg kunne gøre det. Fordi jeg var meget fascineret af tatoveringer dengang. Ja. Jeg vil godt sige noget om Poul Reichhardt. Vi taler jo altid om Olsenbanden, og vi taler altid om Morten Grunwald, Poul Bundgaard og Ove Sprogøe. Men Poul Reichhardt havde faktisk et par roller i nogle af Olsenbanden-filmene, fordi han tilhørte også familien, Ballings familie. Og han har måske været den, der har betydet mest for mig menneskeligt, fordi han på et tidspunkt kunne jeg fornemme ved ham, at han havde en eller anden fornemmelse af, at jeg ikke havde det så godt, da jeg var i teenageårene, da jeg var en 14-15 år. Og vi havde jo mange dialoger sammen, fars søn, ting, Flyttemann Olsen og William, og han kunne mærke på mig, når vi havde øjenkontakt i en eller anden scene, vi skulle optage, så kunne han mærke, at jeg flakkede, han kunne bare mærke, at jeg ikke havde det godt, og han tog mig til side en gang imellem og spurgte ind til, hvordan har du det, Jes? Han var interesseret, fordi han vidste godt, at det liv, som jeg havde som teenager, og med den eksponering i Olsenbanden og Huset på Christianshavn, der kunne godt være en bagside ved det. Så han havde tanker på andre mennesker, og han betød rigtig meget for mig, og han viste mig noget menneskelighed og noget kærlighed, som jeg havde brug for, som jeg ikke fik fra min mor og far på det tidspunkt. Så det, Poul Reichhardt betød rigtig meget for mig, og jeg beundrer ham også som skuespiller. Han var en utrolig seriøs og dygtig skuespiller. Så det vil jeg gerne have lov at sige. Det er faktisk en god historie. Jeg har jo været så heldig at få lov at skrive en bog, hvor det netop også bliver omtalt i bogen, men det var noget med, at de ringede et sted hen, hvor jeg kom meget og spillede som amatør eller sang. Og så spurgte de derinde på det spillested i København, om der var nogen derinde, der var amatører, som ikke var professionelle musikere, men som var dygtige til at synge eller spille. Og så nævnte de mit navn i forbifarten. Og da de der caster for det der tv-produktionsselskab hørte mit navn, så tænkte de, ham vil vi gerne have med i det her program, fordi så får vi skaffet nogle seere. Så de ringede til mig. Det var ikke mig, der henvendte mig til dem. De ringede og spurgte, om jeg ville være med. Og så sagde jeg ja efter lidt overvejelse. Jamen, jeg har altid haft den. Så længe tilbage, jeg kan huske, har det været en lifesaver. Når det har været svært i min barndom, har det været musik og naturen. Naturen og musikken
der har holdt liv i mig. Og jeg har været igennem nogle forskellige ting, både i min barndom og i min ungdom, og i senere hen også, det ved du godt. Så det har været en rød tråd igennem, og jeg havde en onkel, der var musiker, der var professionel musiker, og han kom hvert år til jul. Og da han opdagede, at jeg havde noget musikalitet, så tog han en mundharpe med til mig hver år i julegave, og også til min fødselsdag. Så jeg fik de her små, fine mundharper af ham, og øvede mig i at sidde og spille på dem. Og vi havde et klaver derhjemme, og det elskede jeg også at sidde og drømme mig væk. Jeg var ikke særlig god i skolen, men jeg var ret god til at bruge øret sådan musikmæssigt, musikalsk, så det har altid været der. Jeg har altid været berørt af den måde, som især sangere formidler noget kærlighed og noget åndelighed igennem den slags musik. Altså Billie Holiday er en af mine store forbilleder. Hun var en sangkunstner. Hun brugte sin stemme som et instrument, og hun formidlede fantastiske følelser, som er svære at beskrive med ord eller i billeder, men hun gjorde noget med sin stemme, som jeg selvfølgelig også forsøger at gøre så godt jeg kan. Smoking good time, smoking good time, smoking good time. I ain't good looking, but I can show you a smoking good time. Jeg ved ikke, om den har forandret mit liv. Jo, nu har den, fordi nu er jeg jo blevet musiker. Nu kan jeg kalde mig professionel musiker, og har efterhånden fået så meget selvværd omkring at stå på en scene og være frontfigur og være sanger og være på den måde. Det er også meget skrøbeligt, fordi man er jo nøgen. Altså, jeg er jo mig. Jeg kan ikke skjule mig bag noget. Det er mere tydeligt. Yes er mere tydeligt, når jeg står på en scene, end for eksempel nu, eller på andre måder. Alle masker falder, når jeg står og synger. Så det betyder rigtig meget for mit liv. Det giver mig jo en følelse af, at jeg er noget værd, at jeg kan bruges til noget, og jeg kan formidle noget godt til andre mennesker. Jeg har haft en følelse her i dag. Jeg vidste jo ikke, hvad jeg kom ned til, men ja, der har taget imod mig her. Jeg har haft det, som om jeg kom hjem til en god gammel familie. I har været fantastiske. Greifswald er en fantastisk by, og de mennesker, der har været her, er nogle gode og fantastiske, smukke mennesker. Så tusind tak til jer. Det har været en fantastisk oplevelse. Jeg er en lykkelig mand. Det håber jeg sandelig, at vi kommer herned. Vi vil gerne herned og spille rigtig mange steder, rigtig mange byer. Det vil være dejligt for os at gøre det her. Ja. Så er jeg jo far til 2 dejlige drenge, tvillinger på snart 9 år. Og de tager jo også lidt tid, må jeg nok sige. Så jeg er fuldt beskæftiget med jeg har ikke timer nok i døgnet til alt det, jeg gerne vil nå. Men det gør ikke noget. Det er jeg faktisk glad for. Altså, jeg har det jo sådan med at lade være at ønske noget for mig selv. Men det er jo også egoistisk, når jeg tænker, at jeg vil ønske, at vores race vil komme lidt mere til fornuft. Jeg vil håbe, at vi uden at skulle nå helt derud, hvor jeg kan bruge mit eget liv og sige, jeg nåede helt derud på kanten, og var næsten faldet ud, og hang og holdt fast, før jeg sådan kunne finde ud af at lave om på nogle ting, som var dumme i mit liv. Jeg vil håbe, at menneskeheden ikke skal helt derud, før de finder ud af, at det er fuldstændig vanvittigt, det de gør rundt omkring. Så det er mit største ønske, det er, at min race, som jeg elsker mennesker, at de vil komme lidt til fornuft og få lidt indsigt og finde ud af, at kærlighed er den kraft, som alt drejer sig rundt om, og som får alt til at fungere.